Kriminelle er blevet meget kreative, når de skal smugle ulovlige genstande ind i danske fængsler. Nu bruger man nemlig også topmoderne droner. Dronerne de kan smugle for eksempel narkotika eller våben, men de kan også tage fotos, der kan bruges til at planlægge. Det kan være en flugt. Det lyder måske allermest som en dårlig amerikansk film, men i mindst 2 tilfælde, ja, der er det virkelighed. Og en mulig løsning, der kan stoppe den ulovlige trafik, den hedder jamming. Det er en forstyrrelse af signalet mellem fjernkontrollen og dronen. Der er bare et problem. Det er ulovligt. Måske kan denne her løse et problem ved fængslet her. Det her det er en såkaldt jammer, der går ind og ødelægger kommunikationen fra piloten og op til dronen. Nu er dronen i luften. Hvad vil der ske, hvis du tænder jammeren lige nu? Hvis vi tænder jammeren lige nu, så vil dronen enten falde til jorden eller flyve tilbage til piloten. Kriminalforsorgen har bedt om tilladelse til at bruge jamming-systemer, altså maskiner, der udsender støj, som forvirrer droner. De fjernstyrede fartøjer er nemlig blevet brugt til at smugle ulovlige genstande ind i danske fængsler mindst 2 gange. Når vi har kendskab til 2, så er der selvfølgelig også tilfælde, vi ikke har kendskab til. Affotografering af fængselsområder og indsmugling gør, at Kriminalforsorgen kalder droner en trussel. Det viser dokumenter, som DR Nyheder har fået aktindsigt i. Fængselsbetjentene er enige. Det er klart, at hvis man kan flyve en telefon eller narkotika ind, så kan man også flyve andre ting, som eksempelvis våben ind. Så der skal ligges nogle helt klare hindringer i forhold til at få fløjet effekter ind med droner. Men støjudsending, altså jamming, er som udgangspunkt ulovligt ifølge Energistyrelsen. Problemet med jamming er, at det stopper radiokommunikation, og at den her stopfunktion kan ikke skelne mellem det, man ønsker stoppet, og alt andet. Det eneste, der beskytter alt andet, det er afstanden. Af den grund fik Kriminalforsorgen afslag. Har Energistyrelsen ikke en pointe i, at I ikke kan kontrollere, hvor de her støjsignaler flyder hen? Nej, for vi kan retningsbestemme vores signaler, og vi kan pinpointe dem i tid og sted og frekvens, hvor de skal ramme henne. En af landets førende droneeksperter vurderer også, at jamming kan kontrolleres. Vi ved, at teknologien fungerer. At man så lige skal have den passet ind i en fængselsvæsens setup, det er der selvfølgelig lidt arbejde i, men jeg tror bestemt, at det er noget, der kan lade sig gøre. Droner ved fængsler er ikke kun et problem her i Danmark. I USA har en virksomhed skabt et helt retningsbestemt støjgevær. Og i Holland har man fundet en lavteknologisk løsning på et højteknologisk problem. Begge løsninger kræver mandskab, som Fængselsforbundet ikke mener, de har. Både Socialdemokraterne og Venstre lover nu at fokusere på problemet med droner. Vi skal til at forhandle Kriminalforsorgens økonomi her i år, og der er i hvert fald problemet med mobiltelefoner, herunder altså også med droner. Det er noget af det, vi skal have taget fat på.